Sia, det er jo den første øvelse, vi skal til at lave, hvor at, vi ikke står stille. Altså, hvor vi bevæger os rundt. Og det giver jo nogle udfordringer. Lisa Harbøl, inde i Dog Whispers gæstebog derinde, du har jo stillet et godt spørgsmål, og det kan jeg jo se, fordi der er kommet 30 kommentarer på den. Og det er jo dejligt, det er jo fedt, og det er jo det, vi egentlig også har den til. Og jeg lovede, eller Bettina lovede, at vi ville komme tilbage med et svar i dag. Det gør vi så. Prøv at her, øvelse 4 er egentlig for mig rimelig simpel, og det er den også for jer. Problematikken er, at I vil gerne have det hele på én gang, og det kan jeg godt forstå. Men du kan ikke, du er nødt til at tage, hvordan æder man en elefant, ikke? Det gør du. Et stykke ad gangen. Der er nogle ting, vi skal have på plads omkring det her. Det er, at når nu vi til at lave øvelse 4, så starter I med at lave den, hvor der uden stimuli. Så det, I kommer til at gøre, det er, altså I skal lave den uden stimuli. Det vil sige, enten hjemme i haven, altså, eller indenfor, alt efter hvor I er med jeres hund. Men så siger I, jamen hvad så, når jeg er ude at gå en tur med min hund, og den nogle gange godt kan, og andre dage kan den ikke godt. Når den ikke kan, de dage, den ikke kan, prøv at høre her, der skal den ikke, der skal I simpelthen stoppe. Og i min optik skal du næsten bære hunden hjem, altså sådan, så den ikke får lov at trække. Fordi det, vi skal huske, det er i indlæringsprocessen, og det her, det er i indlæringsprocessen, det er ikke senere hen. Der er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi gør det rigtigt fra starten af. Og der er altså det her, der hedder, ja, det er herude, og nej, det er herude. Og så er der en hel masse herinde imellem. Det er det, vi kalder måske nogle gange, og det kan godt være. Og i indlæringsprocessen, der findes det ikke. Det er enten, så må hunden det her, eller også så må den ikke det her. Altså i indlæringsprocessen. Sindssygt vigtigt. Senere hen, så må den godt. Og nogle gange må du gerne. Men det er, når den er begyndt at blive dygtig omkring de her ting. Ikke at den nogle gange må trække, for det må den ikke. Men for eksempel må den være i sofaen. Jamen, det må du nogle gange godt, hvis jeg inviterer dig op, og så må du gerne. Eksempel, ikke? Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Så når jeres hunde har de her off-day, så er det højst sandsynligt også, fordi du selv har en off-day. Fordi du ikke er til stede, fordi vi ikke er der, fordi vi ikke er inde i, vi er ikke i modet. Det er bare noget, der skal overstås. Vi kommer hjem fra arbejde, og hunden den har været alene hjemme, nu skal den også ud og tisse. Og så skynder vi os lidt. Prøv allerede der, så er du bag om dansen, og så skal det gå galt. For en utrænet hund, altså en hund, der ikke ved det sådan her, og bare ved, at det er sådan her, det foregår. Og der er det jo, vi er inde i akademiet med de 6 øvelser, og egentlig viser jeg, hey, det er sådan her hver gang. Fordi det er i indlæringen, at det er så sindssygt vigtigt. Så spørger du også om, Lisa, at eller nogen svarer, hvordan er blevet, skal jeg bruge en antitræksele, skal jeg bruge en flexline? Nej, det spurgte jeg ikke om, men skal jeg bruge, du ved, en snuderim eller et eller andet, eller sådan en, hvor den er her, en sele og alle de her ting. Prøv at høre, i min optik, så skal I slet ikke bruge sådan noget i indlæringen. I indlæringen skal vi have et halsbånd på, et fast halsbånd, hvor vi kan træde på snoren, du ved, som I også ser i andre videoer. Så går den frem, så ja, du kan ikke gå længere. Men der er du ikke en del af det her ryggen frem og tilbage, fordi du har egentlig bundet den til en lygtepæl ved din fod, ved du bare træder på den. Og så må man jo finde ud af, det hjælper ikke. Og hun er opportunister, det vil sige, de holder op med at gøre det, der ikke kan betale. Så den kommer jo ikke længere frem, jo. Og det var det, den gerne ville. Alle de her værktøjer, som der findes, antitræk, alt muligt. Prøv at høre, glem det i min verden. Alting foregår jo inde i hovedet. En læring skal jo foregå inde i hovedet. Hvis jeg tager dig og binder dig og holder dig, ja, så kan du kraftedeme ikke komme nogen vejen. Men det lærer du ikke noget af. Du lærer det af dig, at når jeg har bundet dig og holdt dig, så kan der ikke komme nogen vejen. Og det er ikke meningen. Det synes du jo ikke er sjovt. Prøv lige at sætte dig ind i hunden en gang imellem. Det skal jo kunne betale sig for hunden at gå ved siden af. Og der er I øjensynligt ikke kommet endnu. Og så kan det godt være, at der er et hund, der siger, jeg skal skynde mig ud og tisse og alt muligt andet. Jamen, stå ved døren, stille og roligt. Åbn døren, stille og roligt. Skal du ned ad en trappe, stille og roligt. Vent, stille og roligt. Og så kan du gå 4 meter hen og sige, hvis du er så trængende, så tis lige derhen. Og så tager vi den der, stille og roligt. Ligesom de her, når jeg taler om de her baser, vi kører ikke en øvelse fra en øvelse til en anden, til en tredje, til en fjerde. Vi laver øvelsen færdig. Stop. Vent. Lav noget nyt. Altså, nu må du tisse. Lav noget nyt. Nu har du fri. Lav noget nyt. Nu skal du gå pænt. Så det er det, vi gør. Så alle de her antitrækseler og snuderimme og alt det her, prøver der ingen læring i det. Ikke det, der ligner noget som helst. Hvis jeg sætter dig ind i en fængselscelle, så kan du sidde derinde, og så kan du sidde derinde og glo. Uanset hvor meget du hiver og flår i døren, så kommer du ikke ud.
Der er ingen læring i det. Det er jo egentlig bedre at lære dig, at du kan være på dit værelse med åben dør, og faktisk, at du kan hygge dig derinde. Så er det nok ikke en fængselscelle, det ved jeg godt, men at man kan være der, ikke? Det skal foregå inde i hjernen. Ja, der er minus læring i det. Der er heller ingen læring i at hive i hunden. Der er heller ingen læring i det her med. Der er også nogen, der så siger, hey, min hund kan godt... Så begynder den at gå lidt fremad. Den trækker måske ikke så meget, så stopper du op, og så kommer hunden tilbage, og så gør I det samme. Det er det, jeg kalder for en jojo-hund. Det er bare en øvelse, I har lært. At hver gang du stopper, så er der noget med, at hunden den skal komme tilbage til dig, fordi det har vi hørt en hel masse trænere sige, at når man så stopper op, så kommer hunden tilbage, og så kan I gå derfra igen. Det er pludselig gået hen og blevet en øvelse. Så hunden tror rent faktisk, at den skal gøre sådan, gå fra dem, og så stopper du op, og så skal hunden gå tilbage. Pas på med det. Det er derfor, vi laver øvelse 4, hvor vi stikker af fra hunden, altså går væk. Den hedder jo følg efter mig. Altså hunden skal følge efter jer, ikke? Så det er jo lige meget, om du går den ene vej, eller du går den anden vej, eller den tredje vej, så skal hunden komme ned og trykke på din hånd og sige, fedt, takket, og det har I lavet i 1, 2, 3. Så på den måde får vi det egentlig til at fungere, ikke? Hvad skal man sige? Tilbage til det her, Lisa, at når du går derude og har de her off-dage, om det er dig, der har det, eller hunden, der har det, det er fuldstændig ligegyldigt, så er det bare en havedag. Altså, hellere lade være at træne, end at gøre det forkert. Fordi så får du det der, så får du ikke ja og nej. Altså, så får du ikke, det her må du, og det her må du ikke. Så får du alt det her inde i midten. Måske er nogle gange, at det kan godt være, når min mor hun er træt, så må jeg gerne trække. Og det var ikke det, du ville have. Så vi skal være konsekvente på den her. Ikke sure og gale og tosset. Det er slet ikke det, der handler om. Du skal bare lade være at træne, hvis ikke du har tid til det. Så er det ligegyldigt. Fordi det skal også være sådan, at det er hyggeligt. Det skal være sådan, at det er sjovt. Det skal være sådan, at det er sjovt for hunden. Det skal være sjovt for dig. Og det skal ikke være en slåskamp. Det skal være hyggeligt at lave de her forskellige ting. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Er der noget, jeg mangler? Nu spørger jeg lige kameramanden her. Der bliver sådan en lille rysten på hovedet, ikke? At det er der nok ikke. Men det handler rigtig, rigtig meget om os selv også, skal jeg lige sige. Det handler meget om dig, og ikke dig kun, Lisa, men også alle de andre, der spørger, hvordan gør vi det her? Der findes 1.000 millioner milliarder løsninger ude på nettet, hvis I googler det. Jeg skal lige høre kameramanden sige noget. Ja, det er rigtigt. Der er selvfølgelig forskel på, at du kan google alle mulige løsninger om, hvordan det er. Jeg oplever bare, at når vi laver det her, så går det edderbadult med hurtigt. Jeg har gjort det med mange, mange tusind hunde. Så selvfølgelig kan I også gøre det med jeres. Det er klart, I skal bare lige have teknikkerne på plads, og dem kan I se inde via Pigeakademiet. Jer, der er medlemmer i hvert fald. Ikke? Og som Bettina også lige rakte hånden op og sagde, hey, der er noget, du glemmer. Og det er det her med, der er forskel på at have en valp på 8 uger, som du lærer de her ting fra starten af, at den har jo ikke noget dårligt med sig i bagagen. Når jeg siger dårligt, så er det for eksempel trækkeri, eller galpen, eller alle mulige andre ting. Nu er det træk, vi taler om. Den har jo ikke trækkeriet med. Det vil sige, det er meget, meget nemmere at putte ind i den, at hvordan vi gerne vil have det ser ud, helt fra starten af. Ligesom jeg har gjort med Windy. Jeg har jo lige smidt en video op inde i gæstebogen, hvor I kan se den her øvelse 4 med Windy. Hvordan jeg gør, der forklarer jeg det også derinde. Ikke? Selvfølgelig er det nemmere, fordi hunden ikke kender andet. Den ved jo ikke, hvordan det er. Den siger bare, nå okay, så er livet hos dig, ser sådan her ud. Ja, det gør det. Og så er der dig, der starter forfra med en ældre hund, om den er et halvt år, eller et år, eller 2 år, eller 7 år. Det er ligegyldigt. Den har jo gammel adfærd. Og det gør det jo ikke nemmere for dig, altså som har en ældre hund, som der skal starte på det her. For den har jo gammel adfærd, siger han. Det har jo kunne betale sig. Alt det her indimellem. Det er næsten blevet til en ja-øvelse, skulle jeg til at sige. Alt det her nogle gange, det kan godt være, og alt det her, det er næsten gået hen og blevet, nå, men det er bare det, vi gør. Og skulle trække det væk og putte det andet ind i, det tager længere tid. Selvfølgelig gør det det, for hunden har jo en erfaring omkring det her. Og at bryde en vane tager altså 21 dage, og når jeg siger 21 dage, så er det ikke bare, nå, nu har jeg trænet det der, så må jeg vente 21 dage, at den kan. Nej, du skal træne det virkelig, virkelig. I skal træne det sammen. At bryde en vane tager 21 dage for den dygtige, for den ihærdige. Lad os så bare sige 6 uger i stedet for, altså dobbelt op. Og så lang tid kan det godt tage, fordi jo ældre hunden har eller er, har den selvfølgelig også de her gamle adfærd, den adfærd vi ikke ønsker. Og den skal jo lige stille og roligt erstattes med den nye adfærd, som bedre kan betale sig. Så det er bare det. Lisa, jeg håber, at du og alle andre har fået nogle gode svar, eller i hvert fald noget, I kan arbejde lidt på og alt det her. Og så glæder jeg mig selvfølgelig også til at se jeres
jeres fire, ikke? Så